Hej Karina Charlotte, mit navn er Berthe Wahl, og jeg skal afhøre dig for mord på Morten Hansen. Bare kald mig Kosi. Hele byen kalder mig Kosi. Kender du en mand med navn Morten Hansen? Ender hvem der jeg har aldrig hørt om ham. Hvad lavede du i går kl. 20.41? Så jeg hjemme på mit værelse sammen med min kæreste Dorte. Så har vi også Paradise Hotel, sådan lidt hygget. Spist chips og sådan lidt. Vi har allerede snakket med din kæreste Dorte. Hun er i Thailand, så du kan ikke have været sammen med hende i går kl. 20.41. Dorte, hun er en løgner, hun er. Han Hun var sammen med mig i går. Jeg svæver. Vi har allerede fået papirerne fra hotellet, så hun er indtjekket på det hotel, hun bor på i Thailand. Så jeg var sammen med min kæreste. Ja. Jeg mente min mor. Din mor? Mhm. Din mor meldte dig i nat. Hey, far satan, det er altid min mor. Hun er ikke helt rask i sit hoved. Hun finder på alle mulige historier. Okay. Mig. Morten Hansen var bundet op med et reb til en jernpæl med huller i hele maven og spraymalet på ret meget af kroppen. Har du noget at sige til det? Overhovedet ikke, og det skulle have noget sygt noget at gøre. Den her ring er det dine fingeraftryk, og den fandt vi på gerningsstedet. Den ringer fra min kæreste Dorte. Det var det, inden hun tog til Thailand. Hun gav mig den. Ja. Mhm. Hvordan forklarer du, at dine fingeraftryk og Morten Hansens blod er på den? Mine fingertryk, det var nok fordi det er min ring, ikke også? Så jeg var ude og gå en tur i går, så må jeg tage den eller et eller andet. Okay. Det her det er mordvåbnet. Eller, han er jo ikke helt død endnu. Han ligger i koma lige nu. Så. Det blev stukket rigtig mange gange ind i hans mave. Men det lykkedes ikke at ramme et sted, så han døde med samme. Det er noget værd noget, hva'? Dine fingeraftryk er også på dårligt den her. Med hans blod på os. Det er vel fordi, han har været oppe og tage den. Han har begået selvmord, han har været oppe i min lejlighed og tage den. For du kender stadig ikke nogen Morten Jeg Hansen. aner ikke om det. Det er reb, det var det, han var bundet op med på den jernstang. Mhm. Der er dine fingeraftryk også tilfældigvis ude i spidsen. Ja, okay. Jeg indrømmer, at det var mig. Okay? Så du kender Morten Hansen. Ja, jeg ved godt, hvem han er. Jeg prøver mig ikke om ham. Og du prøvede forsøgt at dræbe ham i går kl. 20.41. Nej, det var bare en lille slåskamp, og så ikke rigtig mere der. Okay. Klokken er 15.23, og du må gerne lægge dine hænder over, for du er anholdt. Fuck!